Velkommen til DKB Bygs 140 kvadratmeters funkisrækkehus. Kom med indenfor, så kigger vi nærmere på det. Vi kommer ind i en god, rummelig, lys entré med garderobeplads og direkte adgang til gæstetoilet. Direkte fra entréen kommer vi ind i husets helt centrale rum, som består af stue med stor lys vinduesparti, ekstra loftshøjde. Vi går direkte over i køkkenalrummet ved siden af, som også er en del af det store samlede rum, samt selvfølgelig køkkenet her, hvor alt inventaret kommer fra Svanekøkken, sammen med resten af inventaret i hele huset. Husets værelsesafdeling ligger på første sal, og her kommer de to hele plan virkelig til sin ret. Vi er vant til skråvæggene, som stikker op og stjæler en del af værelset. Det gør det ikke i de her huse her. Her går vi helt fuldstændig til tops. Vi går all in. Der er 4 værelser i alt på første sal, fra 9 kvadratmeter op til 12,5 kvadratmeter. Og så har vi naturligvis også husets badeværelse i forlængelse af værelsesafdelingen med gulvvarme. Det viste hus er med ekstra udstyr, og der er brugt lidt ekstra penge her. Men kontakt Realvælgerne Borgård Ankersø for en uddybende tilvalgsliste og for en fremvisning.